Det er mega fedt. Nu har vi ventet på det i 3,5 år for at komme i gang, så det er super fedt at komme afsted. Og så med så et godt hold, så er det jo helt fantastisk. Det var en rigtig god opstart, vi har haft, og træningen er gået super godt for os, og vi har samlet rigtig mange penge ind. Og hvordan har benene det? Ja, de har det super fint. De har det super fint. Når vi kører 30 km, så hvis jeg siger, at jeg er træt nu, så bliver det lang vej. Første dagen er altid god. Især sådan der her, det er fantastisk. Det giver lige sådan kriller i maven, når man kommer afsted. Det er dejligt, rigtig dejligt. Nu var jeg med sidste år, men nu de sidste 14 dage har vi også bare glædet os til at komme afsted. Så det bliver skønt for alvor. Kig op! Jeg kommer med herhen. Hvad siger du, gerne køre? Har der været nogle ting, man ikke lige har forudset? Nej, det synes jeg faktisk ikke. Jeg synes faktisk, det er kørt okay. Hej! Det er jo jer. Jeg savner dig allerede. Jeg kan bare ikke vente længere. Hej. Det er fedt at være afsted. Jeg fik rigtig komme med i søndags, så jeg ikke har ret længe tid til at tænke over det. Nu havde vi lidt sjovt med at skulle finde dem igen og sådan noget. Er der nogle gange en udfordring? Ja, det er der. Der er en stor udfordring. Jeg har åbenbart et ry om at blive væk. Jeg ved ikke hvorfor, men det sker. Men det er jo lidt sjovt, fordi hvordan kan 50 mand bare blive væk? Så er vi klar til en ny dag. Nu er fandme tro. Det er bare godt. Det var mega godt. Det er mega godt. Den første gang er den bare totalt svær for dem. Jeg siger uden selv for dig, du skulle også motor på. Ja, men det mener jeg. Det må I få en eller anden. Det må være en ryddeopgave for nyde. Der har det faktisk forbavsende godt. Jeg har sovet helt vildt godt i nat, og synes faktisk, at jeg er klar. Ja. Og hvad dag er det i gang? Det var sådan en punktering. Hvis vi har den perfekte dag, så ruller vi videre med samme hastighed. Og der er 2 mand, der hopper ned. Og hvis det er sådan, så kan vi bruge en af motorcyklen til at pace op med. Team! Vestjylland! Team! Vestjylland! Team! Vestjylland! Hvor skal vi hen? Paris! Vi kører! Har I sovet godt? Ja. Jeg sov, Anders har ikke sovet, så det var ikke til at være nogen mange gange. Nå. Faktisk, det er også sjovt. Bremser! Hvad er din motivation for at melde til sådan et arrangement her? Det er jo flere ting jo. Det er blandt andet det, vi gør det for Børnecancerfonden. Og så er det jo en stor oplevelse at cykle til Paris. Der er mange ting i det. Blandt andet sammenhold, man har. Nu er det 5. gang, jeg kører. Men sammenhold, vi har på holdet. Alt op til træning, det fællesskab, der er. Sådan der. Super! Ja, det skal vi snakke om. Jeg søgte, fordi at jeg rigtig gerne ville kombinere både fritid og så gøre noget, hvor man ligesom kunne samle nogle penge ind til nogen, der virkelig har brug for det. Så derfor søgte jeg for 2 år siden, og var så heldig at komme med, og søgte så igen sidste år, og har så fået chancen igen i år. Så det er rigtig dejligt. Det er en helt fantastisk fornemmelse også, når vi står nede i Paris, og man kan mærke, at man gør en forskel. Ja, vi glæder os, når vi kører ind det sidste stykke ind i Paris. Det ser jeg frem til. Det er helt fantastisk, når vi er samlet og turen ind dernede. Det er rigtig, rigtig godt. Jamen, det er kammeratskabet, og så det, at man ligesom kan hjælpe hinanden hele vejen igennem det. Og så er det selvfølgelig fedt at komme ind, når vi når Paris og være sammen med familien. Møder en masse spændende mennesker på holdet også, og venskab, kammeratskab, og så har vi det samtidig sjovt. Det var et pik, det skal lige klippe ud. Det klippe ud. Ja, så sætter vi op i en lille hjørne, så kommer den ud, ikke? Og så har vi overhovedet ikke patale. Vi sætter maden op, og vi er klar. Nå ja, der har vi sættet den op hen.
Kan vi give Peter, har du din guitar? Hvor er den henne? Jeg kan godt smøre, mens du synger. Vi kan den godt, ikke? Hvor mekaniker kan ikke pumpe dæk, pumpe dæk. Hvor mekaniker kan ikke pumpe dæk, pumpe dæk. Han kan hurtigt skifte gear, men så heller ikke mere. Hvor mekaniker kan ikke pumpe dæk, pumpe dæk. Ja, nu kører du altså ordentligt. Vi gider ikke have pjat, men nu er der filmhold på dig, ikke? Nu stopper vi. Nej, nu skal vi også have noget. Nu tænker de, at de er blevet kraftedeme ved dem her. Hold. Det betyder rigtig meget for Team Rynkeby, at vi samler de her midler ind. Vi har 2 på holdet, som har tingene tæt ind på kroppen. Vi havde jo en super afgang også, da vi tog afsted fra Esbjerg, jo, hvor vi slutter af med, at Jacqueline, Christinas datter der på 7 år gammel, får sendt os afsted. Så det er jo sådan noget, vi er i berøring af alle sammen på et eller andet niveau på holdet. Jo. Absolut lad os gå ned i knæene, men jeg kunne fandme snart gang komme op i det. Finger god røv. Så gør plads til en lastbil der. Hvad siger du? Jeg vil lade lastbilen køre ud, men ellers så bliver vi her. Vi er på vejen med vores timevis. Og vi stopper ikke, før vi når Paris. Velkommen! Vi holder lige en lille pause mellem hver vers, for vi skal lige tænke os om. Eller jeg skal i hvert fald. Men det er mekanikeren først. Ja. Så er det Lars. Ja. Wilhelmsen, og så Sølbæk. Så er det Sølbæk. Og så er det Tom Teko. Ja, okay. Godt! Søren Burger, han kan ikke køre spurt, køre spurt. Søren Burger, han kan ikke køre spurt, køre spurt. Og igen. Det trækker op til sang. Og tænk, hvis I må fra en ven. Nå, jeg tager bare ind og tænker. Når en ved alle giver mening, går vi løfte i flot forening, ja. Så giv os en håb, Hver aften laver vi en sang på dagens bummer eller dagens sjove oplevelse. Og det starter vi med fra første dag, og så skifter vi hver dag med en ny sang. Og så når vi slutter i Paris, så når familie og venner kommer derned, så har vi 8 vers, som vi skal synge for familien med. Det bliver lidt sjovt, fordi der bliver digtet lidt ekstra på nogle af de sange, så der er nogle ting, der ikke helt passer, men det bliver rigtig, rigtig sjovt, når vi står dernede. Så giv os et håb.